så vloggen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi lige hurtigt filme en vlog, fordi senere der skal vi jo til Mexico, så det bliver i morgens vlog. Og vi skal have driftbilen pumpet op med luft, så vi kan komme ned i en vaskehal. Og bare roligt, der er 100% plader på. Så vi gør i hvert fald ikke noget ulovligt. Men nok om det. Vi skal lige vente på det der lort, det pumper op, fordi at, det er helt flad bag i, så jeg håber også, den holder luft, eller så må vi se, hvad fanden er. Så må vi køre hjem uden et dæk på eller alt andet. Det er jo ikke første gang. Men ja, vi skal egentlig have den vasket og gjort den klar og så videre til, at den skal ud og folieres. Og der kan den ikke, når den er så beskidt, og pludselig er bare pisklam. Det er nok det dumme, jeg har valgt at male den hvid. Om det kan komme i en vaskehal, det ved jeg ikke. Jeg har aldrig prøvet, fordi jeg har aldrig sådan, hvad kan man sige, sat mit kit. Fordi det sidder sådan rimelig løst, du ved. Forkofanger sidder i hårlystik, og det gør bagkofanger egentlig også. Og sideskytter sidder også, ja. Så det kunne meget, meget vel komme hen og koste en kofanger og bla bla bla. Men det vil også være content, hvis det skete. Synes jeg i hvert fald. Men ja, det håber vi. Vi håber ikke, at det sker. Fordi det vil være meget dyrt og meget trælst. Ja. Simpelthen, vi skal i gang med at få den gjort lækker igen. Få spartlet bagskærmen og ja, finde nogle andre baglygter end i grim sort der. Smidt øjenskygger på igen og det hele, så den bliver flot at kigge på. Og vi bliver nødt til at, nu får jeg min hjul hjem snart, og så bliver vi nødt til at fucking slamme den foran. Den er mega fed bag i, fordi den er så lav, men foran der ligner det jo en halv monster truck. Bilen står sådan her. Det kan overhovedet ikke noget. Så vi bliver nødt til at skamsænke den foran. Så kan vi se, om det koster et par forskærme, men det er jo bare sådan der. Det skal i hvert fald være lavere. Og så tænker jeg lidt, at vi skal hen og have skaffet plader til den inden. Odense Meetups race, eller kæmpe træf der. Fordi jeg, nu ved jeg jo lidt af, hvad der kommer af udstillingsbiler. Og der kan jeg godt afsløre, at der kommer nogle ret sindssyge biler fra Tyskland af. Og nok også nogle fra Sverige. Så hvis I ikke har noget at lave den weekend, så synes jeg nok lige, at skovevejer tager det til. Fordi det bliver stort. Det kan jeg allerede garantere jer for. Det er i hvert fald nogle rigtig sindssyge biler. Så det synes jeg, I skal deltage til og glæde til at se. Nu er den pumpet op, den der, så ikke vi skulle pumpe luft i lortet. Men ja, der er ikke så meget andet at sige, at lad os pumpe noget luft i. På bup, så er der skulle komme luft i dækket. Lige der. Bare prøv at se, hvor klam den er. Det er ikke bare sådan noget, der lige kommer af. Så jeg håber, en vaskehal kan tage det, fordi nu har nogle lidt hårde børster. Jeg prøver godt nok med en klud, sådan en mikrofiberklud. Og så lige her. Det kan jeg også godt se. Der kommer det af. Man skal bare knuppe lidt. Så jeg forestiller mig, at en vaskehal det godt kan tage det. Og vi skal lige tjekke, er der nummerplade på? Der er nummerplade på. Yes, så kan vi køre. Så lad os se, om vi... Jamen, vi når dernede, uden det bliver en politijagt. Hvorfor det skulle blive en politijagt, det ved jeg egentlig heller ikke. Nå, og bilen har ikke noget strøm, så vi skal også lige have startkabler på. Følg med. Så kom der kraftedeme med strøm på lortet. Der skulle lige ind på vores grunde der ude og kigge på græskar. Ja, vi har græskar, så hvis der er nogen, der vil stille græskar, så skriv i kommentaren, så stiller vi græskar. Men ja, forhåbentlig så lader den batteriet op på den tur her. Hvilket vil være mærkeligt. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor den er begyndt at bruge strøm. Jeg kunne forestille mig det, fordi den er blevet trukket bag i, og tror hele tiden bagagerummet er åbent. Det kunne godt være, så der er konstant lys der. Vi skal lige slukke der. Det skal vi ikke gøre med. Nej. Men ja. Lad os køre ned til vaskehallen. Og så få vasket bilen. Der er glat udenfor, så det er hvad der kommer drift. Man går ind på bilen af. Så har jeg lige drift med en hånd. Men alt mit grej, det har jeg i den anden bil. Og den er stadig kold, så det er nok ikke så godt at lige drifte med endnu. Men
se. Det var jo så det, jeg mente med, at kofangen ikke sad godt fast. Det kom meget hurtigt til at prøve her. Men jeg sætter den lige på. Hold da kæft, det kan sådan der. Nå, men nu er kofangeren der på igen. Ja, så jeg har ikke nogen strips med, men må det ikke, det er nok. Ret strips, synes jeg. Har jeg lige taget ind på vejen her? Så vi kan godt lige smide en enkelt strips på. Så man tror faktisk, det er bedre om på den anden side, for det her den sidder mest løs. Det er også der, sådan falder. Vi sætter lige en strips på. Nå, så er der sgu kommet strips på. Så vi prøver igen. Se, hvornår vi mister en ny. Så for satan, den er også ved at være varm nu jo. Men kofang er taget på nu, så hold kæft, noget lort til her bare. Men ja, følg med. Så kom vi sgu til vaskanden, og selvfølgelig er der fucking kø, mand. Jeg brækker mig. Det er jo bare typisk. Hvem gider overhovedet vaske en capture eller et eller andet, hvad fanden det er. Det er sgu da helt fuck, det der en eller anden racing halløjse. Jeg siger bare fuck, mand. Simpelthen til grin. Det er os, der skal vaske bil, mand, ikke jeg. Vi har mere tape. Oj, der er faktisk en god driftplads lige der. Men de bliver nok ikke så fan. Nej, vi må nok aldrig være. Men ja. Følg med, når ventetiden er over. Nå, vi sidder stadig i kø. Fordi folk, de skulle bare tage den absolut dyreste vask, som tager et kvarter om at vaske en bil, mand. Det er jo fuldstændig sindssygt, altså. Jeg gør det hurtigere med en højtrykrenser. Men, så tænkte jeg, at det vil være et godt tidspunkt lige at snakke omkring merch. Jeg har overvejet lidt at sige, at man kan sende nogle penge til en MobilePay box og bestille en hoodie. På den måde, så skal jeg ikke ud og lægge 20.000 for at lave 100 hoodies. På den måde, så kan man sige, så mister jeg ikke 20.000 på én gang, men så får jeg jeres bestillinger, og så jeres bestillinger, det tager jeg hen, og så får jeg lavet en hoodie ud af. Så det vil sige, så betaler man, og så går der måske en lille 15 dage, så har I en hoodie. 15 dage måske. 15-20, det kommer an på, hvor hurtigt firmaet er om at, hvad man siger, lave det. Men i hvert fald, hvis I kunne være klar på det, hvad man siger, betale først, for at lave hoodie, bla bla bla, så sender man mig en mail, tænker jeg. Et eller andet med design, eller se om jeg kan lave noget hjemmesagtigt med det. Så laver man noget, vælger man design, og bla bla bla, og så kommer der en hoodie. Ja, også, vi har jo de tre. Den her, den var blå, så har vi coupéen, og så har vi den lyserøde. Så er vi ved at lave, eller ved at designe endnu en hoodie af den her, hvor den er hvid. Der kan jeg afsløre så meget, at hoodie, den bliver hvid. Så vi har tre sort og en hvid hoodie. Men i hvert fald, hvis I kunne være klar på det, så skriv meget gerne lige i kommentaren, eller skriv privat, skriv på Instagram, bla bla bla. Skriv lige, hvad I synes om den idé, eller om I har en bedre idé til det. Jeg er ikke ude på at snyde folk. Men det vil være rart lige at vide. Prisen på en hoodie, det vil i hvert fald være 500 kroner. Det er måske lidt dyrt, men kvaliteten også derefter. Det lover jeg. Jeg skal lige starten, der bliver jeg nødt til at tjene lidt på det, så jeg kan bruge de penge på at producere flere klistermærker. Flere tøj, bla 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 hele tiden, så det kan blive rigtig godt en dag. Men meget, meget gerne. Skriv lige ned i kommentaren. Og så ser vi, om vi kan finde ud af noget, så vi kan måske lave hoodies næste måned. Og nu tror jeg, han er ved at være færdig, så hvad skal han? Åh, I er altså ikke færdig. Nu må se, hvem der nu er kommet. Nu skal jeg også høre på hende. Fuck hende. Ja, prøv at se. Hvordan er det godt lige? Hey. Træls. Men jeg tror, han er ved at tørre den nu, så nu kan det være, at der ikke går så fucking lang tid mere. Vi har seriøst ventet i 20 minutter. Det er ikke engang lang. Så ja, det er godt, politiet ikke kører hernede. Ikke fordi der er nogen problemer jo. Det er der slet ikke. Ja.
Så for helvede, nu går vi til at se, om det her det kommer til at koste kofanger. Forhåbentlig ikke. Det vil være content, men det håber vi ikke. Vi går det om og kigger, og der vil kigge ind. Det er nok bedre. Så du vil ikke være nærmest med nødstof? Nej, jeg kan godt løbe hurtigt, hvis det nu sker. Okay. Håber jeg. Så følg med. Ja. Det eneste nederen, det er det der. Nu sprøjter den bare direkte vand ned til min tandrør. Åh, mit blinklys sidder egentlig heller ikke fast. Så der er mange ting, der går i stykker. Det kan godt gå ind og blive en sjov bilvask der i hvert fald. Går en for Anders på en knallert. Nå, nu sker der noget. Jeg er spændt på det. Ja, det er jeg også. Det er der, skal løbe. Hvorfor løber du ikke? Nej, jeg løber. Se, så sker der noget. Bup, bup. Så må vi se, hvor meget vi kommer til at miste her. Bare så længe den bliver ren, jo. Den foran. Det kan vi ikke se. Åh, nå, det sidder der endnu, blinklyset. Jeg tror ikke engang, det kommer af det skidt der, så må vi male over det. Det er også træls. Det er vildt, hvor godt det sidder her. Ja. Jeg tror, det er tjære, vi driftede i, siden det sidder så godt fast. Den var også dum. Det er ikke min skyld, at jeg tjære på deres driftlokationer i Mexico. Se om fra. Kan vi kigge ind her? Prøv lige at se, mand. Det sidder der stadig. Ej, hvor irriterende. Så den her bilvask, den har bare været spild af penge. Det sidder endda stadig på lygten. Det er så godt, det ser fast, det der. Hvad end det er, så sidder det fast. Prøv at se, hvor meget vand, der bare får jeg ud af lygten. Hold da kæft. Nå, det sidder i hvert fald fast, det kan vi vurdere på. Så det kan være, at vi må male over det eller et eller andet. Der kommer lidt af, men det er ikke så meget. Det er stadig pisse beskidt. Nå, men følg med, når den er færdig. Ja, den blev i hvert fald ren lige der, eller i overhovedet ikke. Hold kæft, mand. Ja, det sidder fast. Der må vi lige have med en håndtrykkram, så bare spul på det der. Det kan jeg godt vurdere på, men sidder der ting der? Ja, alting sidder der. Så ja, lad os bare køre hjem, og så prøve lige med en højtryksrenser, for det her er failet. Big time. Nu har vi også en til at køre bag, og så kan politiet komme op til, og så kan vi stikke af. Ikke fordi vi har en grund til at stikke af, jo. Men ja. Vi ses derhjemme. Nå, men så er vi sgu kommet hjem, så vi skal lige have højtryksrenseren, men jeg har tabt min kofanger. Heldigvis kørte Michelle bag mig, så jeg kunne forestille mig grund til, at hun ikke er kommet endnu, fordi hun er ved at samle den op og lægge den i hendes bil. Kraftedme typisk, mand. Men det blev faktisk meget rent bagpå og på taget, men og der, den troede mit fæld var der, og mit fæld var her. Så der har fældbørsten været inde og gøre rent. Hvordan den kan. Ja, jeg ved det ikke for værlig. Det er sgu lortet bilvask, mand. Jeg har faktisk ikke kigget på den, altså det mangler noget. Men det, alt det der, det sidder fast, så det håber jeg lige kan spule af med en højtryksrenser, bare på fulde knald. Men vi må lige prøve at sætte det til os og se, hvad fanden der kommer til at ske. Lige se om den her slange her, den står i stykke, for ellers så gider jeg sgu ikke. Jep, det var den. Selvom jeg mindes, jeg har taget en meget mindre slange på. Ja. Der er ikke så meget med at sige, at følg med. Nå, bloggen. Jeg kan vurdere, at det kommer i gang. Det skal en ny gang maling, så ja, kommende vlog snart. Vi maler en bil igen. Det kan godt være, at jeg måske skulle kigge efter den anden farve end hvid. Desværre. Det ved jeg ikke. Vi finder ud af det, men smid lige like. Subscribe til kanalen, og skriv gerne lige kommentaren med det der merch der. Og så ses vi den næste. Yeah. Feel me. I might sip out this bottle until it get hollow. Shit, I might sip out this bottle just drowning my